Er du også træt af at ikke kunne se fodbold ordentligt til en kamp? Så prøv den nye Football Spectator 3000 Sideline Optimal Seating Measuring Device for Soccer Sport Stadium Calculator. Denne fantastiske maskine udregner, hvor du kan sidde med det størst mulige udsyn til fodboldmålet. Den opererer med avancerede formler som for eksempel A2 plus B2 er lige C2. Du kan på denne fantastiske maskine vælge mellem hele 3 forudindstillingsstadioner, som for eksempel EO-stadion. Du vælger bare den, du er på, og trykker på OK. Når du har valgt dit stadion, lader du bare maskinen lave arbejdet for dig. Når maskinen er færdig med sine udregninger, giver den dig den afstand, du skal sidde fra hjørnefladet for at få den optimale udsigt. Hvis du køber den nu, får du et gratis engangsgrus med i købet, som du kan sætte i maskinens indbyggede kopholder. Køb denne fantastiske maskine på www.fantastiskmaskine.